Ja, så står jeg herude i dyrehaven. Nærmere bestemt ude på bakken. Bakken er jo simpelthen åbnet i dag. Og jeg har været ude og åbne bakken simpelthen. Og nu er der fuld gang i alle forlystelserne. Og jeg står faktisk her lige ved teltet. Cirkusteltet. Og der var der jo bare noget, der ligesom kom til mig. Og det var jo simpelthen Ørkenens Sønner, som jo her i teltet på bakken skal spille en fis i en hornlygte fra dagen, hvor der er Brexit. Altså 31.10. Det er simpelthen Halloween. Der kommer Ørkenens Sønner herude på bakken og fyrer den af. Så kom herud og kig i, måske ikke lige den 31. Der er nok udsolgt. Men dagene efter, der spiller vi, og der bliver gang i den. Vi ses.